At være dansk, det er godt, selvom det er småt. Vi er stolte folk, vi råber vi der højt. For Danmark er vores hjem, og det er dejligt nemt. For Danmark er det bedste, dem kan ingen tæske. Vores flag er fantastisk, for landet er uplomatisk. Vi er sejere, end du tror, vi ved, hvor du bor. Danskerne er mirakler, de andre folk er stakler. Vi er bare bedre, de andre står og græder. Ja, de andre er jaloux, de andre er i tur. Vores flag er smukt, og Danmark er fri for mugt. Ja, vi er for seje, sejere end en reje. Denne sang er for Danmark, for det bestemmer vi.